vi ser den. Hej alle sammen, og velkommen til Verden, som vi ser den. Jeg hedder Kirstine. Og jeg hedder Joachim. Jeg tror, at de fleste børn har prøvet at gøre noget, de egentlig ikke helt ture. Det kan være lige fra at læse en stil op i skolen, eller klatre i høje træer, eller synge solo, eller måske være bange for edderkopper. Nogle gange kan man være bange for noget, som ikke er farligt. Det kan også være godt at være bange for noget, altså så gør man ikke ting, der sådan kan være farlige eller noget. Wow! Huskede mig. Nisse. Au, hold op. Jeg kender nogen, som har prøvet at være bange for tordenvejr. Hvem er dig? Ja, nogle af mine venner, de har været bange for mørke og for gyserfilm og sådan noget. Men vi har været ude og møde Nikolaj og Thomas. De kører speedway, og de er rigtig seje til. Get your motor running. Head out on the highway. Looking for adventure. In whatever comes our way. Yeah, darling, go make it happen. Take the world in a loving place. Tie all of your guns to constants. Explode into space. I like smoking lightning. Heavy metal thunder. Racing with the wind. And the fear of that. Jeg hedder Emil, og det er Jørgen. Hvad hedder I? Jeg er Nicolaj. Jeg hedder Thomas. Du er flot kører. Tak. Hvor længe har I kørt speedway? Jeg har kørt en sæson. Jeg har kørt 5. Okay, hvor hurtigt kan I køre? Jeg ved, at jeg kører 65. Min gang kan køre 80. Og så er det sjoveste, eller altså det vildeste, I har prøvet på en motorcykel? Det er nok styrtet. Ja. Er det sjovt? Nej, det går ret godt. Ja. Er I nogle gange bange for, når I kører? Nej. Hvorfor kører I speedway? Ja, det er sjovt. Hvad er det som sværeste at lære, når man kører? Ja, det er sværeste. Ja, det er sværeste. Altså, det er svinget, når man drejer styret, og så presser man ud af med den her fodhjuler. Ja. Og så kommer man nemmere rundt i svinget. Ja. Kan I godt finde det? Ja. Ja. Men den har ikke så mange kræfter, den her. Den er lidt svær. Hvad mener du med kræfter? Altså, den har ikke så mange kræfter, som 80 kubik og 500 har. Er det de store motorcykler? Ja, det er dem, der er større. Ja. Er nogen af jer, der nogensinde sådan, har vundet et eller andet? Ja, jeg har vundet Danmarks mesterskab sammen med Frank. Og jeg har ikke sådan rigtig vundet noget. Men du var også første sæson, ikke? Jo. Og så skal vi så køre par sammen, og vi håber, vi vinder. Ja. Hvordan vil du sige at køre et par? Det er sådan, hvor man, det er lige meget om der er en, der ligger på sidste pladsen. Der er bare i hvert fald en, man er sammen med. Han skal ligge allerforrest. Det er lige meget om den anden ligger allerbagerst. Altså man skal køre sådan taktisk. Ja, sådan, man, ja, man skal sådan snakke om det, ja, hvordan man skal køre. Ja, sådan, hvis jeg nu ligger forrest, og Nicolaj ligger helt bagerst, så er det lige meget om han ligger bagerst, eller om jeg ligger bagerst. Det er bare, vi får 3 point alligevel. Er det det, I kører mest? Ja. Hvad er det sjoveste eller vildeste, I har prøvet på en motorcykel? Det er nok styrt. Ja. Ja, det er styrt. Hvad skete der? Ja, der var en gang, hvor Thomas var løbet tør på benzin, og så kørte jeg bag ham. Så tror jeg, han ville køre videre. Så kørte jeg udenom, og han egentlig måske og vælte mig. Ja. Hvor mange gange har I prøvet at styre? Ja, jeg har vælt 12 gange eller sådan noget. Ja, det har jeg også. Så er du på skadestuen eller sådan? Ja, jeg har prøvet at komme på skadestuen. Det er jeg ikke. Hvad var det? Ja, jeg har fået et slag i min blindtarm. Hvordan det? Ja, jeg fik styret op i blindtarmen, og så skulle jeg på skadestuen. Bliver man mere sej, eller får man sådan mere selvtillid, når man kører motorcykel? Ja. Der var en gang i mit første løb, der var jeg sådan lidt bange, men nu er jeg ikke bange mere. Born to be we'll be right back.
Jeg synes, det ser ret vildt ud, at Nicolaj og Thomas kørte rundt på banen. Ja, det var de altså rigtig gode til. Men det må godt nok have taget lang tid at lære. Da vi var ude og mødte Sten, og han er formand for klubben. Han lærte børnene at køre på speedway-cyklerne, og Cecilia og Gavin fik lidt snak med ham. Hvor mange børn kører der her på banen? Her på Københavns speedway-banen, der kører der i den gruppe, der vi beskæftiger os med, der kører 16 ungdomskører. Vi er en forholdsvis nystartet klub herude. Vi startede klubben Hops sidste år. Så, men vi håber igennem årene, at der kommer flere medlemmer herud, og ud fra det flere kører. Bliver man modig eller ændrer man sig ved at køre speedway? Ja, så nej, jeg vil ikke sige, at man ændrer sig som sådan, men man får måske lidt respekt for at sådan en motorcykel der, den. Der er nogle kræfter i. Man får nok lidt respekt for det. Har du haft en sjov oplevelse inden for speedway? Ja, så altså, sjov, man kan da, det kan man så godt kalde det nu her bagefter. Nu sådan med mikrospeedway, der er det jo som regel forældrene, der sørger for, at cyklerne de er optimale og kan køre. Og i den forbindelse skal der jo også være benzin på sådan en motorcykel. Det glemte jeg her for et stykke tid siden. Så midt i et heat, da Thomas var ude at køre, løb han tør. Det var han ikke særlig begejstret for. Så det kostede en sodavand op i vores klubhus. Kassine, det aller sjoveste, det var, at vi selv fik lov at prøve. Wow, tog I godt det? I har aldrig prøvet sådan noget før. Altså, man skulle lige prøve lidt forsigtigt først, ikke? Men så gik det ellers bare ud af med flere tusind kilometer i timen. Altså, det føles godt nok lidt hurtigere, men det var det jo så ikke. Så det var at køre den første tur? Og vildt fedt. Rigtig fedt. Var det sjovt? Ja, det var sjovt, men det var lidt svært lige i starten til at få speederen til at passe rundt i svingene. Man skal nok lige vende sig til det. Ja, men tre runde, når man har rigtig vendt sig til det, så var det rigtig sjovt. Hvordan synes du, det var at køre den første tur? Jeg synes, det var fedt. Var det sjovt? Ja. Så gerne man kunne få lov at sætte simpelthen, hvor hurtigt du kan gøre. Sådan. Var det svært at holde balancen? Nej, det synes jeg. Hvad synes du var at køre den første tur? Det var rigtig fedt. Var det svært at holde balancen? Nej, jeg har prøvet det en gang før. Var det sjovt? Ja. Man kunne købe speedway-cykler for 2.000 år siden, så kunne folk i Israel lade æslet stå og tage motorcyklen i stedet for. Ja, det ville være smart, men nu står der jo ikke rigtig noget om speedway i bilen. Men lad os selv, der står noget om at dyrke sport og vinde. Ja, det vil Cecilia og Sofie fortælle os lidt om. Cecilia, kender du Paulus? Ja, du er ham profeten fra Bibelen. Paulus skrev en masse breve, dengang han levede for ca. 2.000 år siden. Dengang sad han i fængsel i Kasserea. Har du lyst til at møde ham?
Ja, men vi skal fast lige have nøglen til hans celle fast. Hvad vil du gøre med Paulus? Jeg har talt med de ledende jøder i Jerusalem. De har gentaget deres beskyldninger om Guds bespottelse. Men Paulus har forklaret, at han ikke har brudt nogen love. Hverken jødernes eller kejserens. Jeg foreslog Paulus, at han skulle rejse med mig til Jerusalem og lade sagen afgøre der. Ikke af jøderne, men af mig. Hvad er det for en rapport, du skal lave? Jeg skal lave en rapport om anklagerne mod Paulus. Den skal med til kejseren i Rom. Du kan hjælpe mig med at finde ud af, om Paulus er terrorist eller blot en religiøs fantast. Paulus sidder nede i fangekælderen. Her har du nøglen til hans celle. Det lyder som om, man er kommet ind i en grotte. Ja. Skal jeg trykke den der vej, eller den der? Det er den der, ja, det tror jeg. Det er dimt, så er det, ikke? Ja. Det er nøglen, tror jeg. Hvis du skal tage fat på den lyder. Vær hilset. Jeg er Paulus. Guds hellige ånd, vær med dig. Tak. Man kan ikke se noget. Hvorfor sidder du i fængsel? Nå, det er jeg efterhånden vant til. Det betyder ikke så meget, hvor jeg er. Blot jeg kan få lov til at skrive og fortælle om Jesus Kristus, min Herre. Jeg har snart siddet her i 2 år, fordi jøderne i Jerusalem ikke ville tro, at Jesus er Guds søn. Hvad er en menighed? Vi, der tror på Jesus, holder sammen i små grupper. Vi kalder os for menigheder. Selvom det er svært, når jeg sidder i fængsel, prøver jeg at hjælpe menighederne med at holde fast i troen på Jesus ved at skrive breve til dem. Hvad er det, du skriver til menighederne? Jeg er lige blevet færdig med nogle spørgsmål til menigheden i Rom. Jeg har skrevet dem ned i et kort brev, som er klar til at blive sendt. Men hør, du kan måske hjælpe mig. Jeg ved, at der er en fra menigheden i Rom på besøg her i Caesarea. Hvis du kunne overbringe ham mine spørgsmål og komme tilbage med svarene, så vil jeg blive meget, meget glad. Hvem er det, der skal have brevet? Ja, han hedder Rufus og er en vældig flink mand. Han har lyst hår og går med en hvid toga. Her har du brevet. Guds nåde og fred være med dig. Så skal vi ud igen. Skal vi finde ham der? Ja. Rufus. Han er på gaden, ikke? Ja. Skal vi lige finde vejen. Tror du ikke, det er der vej? Jo. Skal vi tilbage igen? Jo, det må vi skal. Der. Prøv at fortælle sådan en dag, skal vi ikke? Nej, ja. Nej, det kan vi ikke. Der. Der. Tror jeg også. En gang til. Prøv at gøre det. Sådan. Hej, jeg hedder Rufus. Jeg er fra Rom. Jeg er kommet hele denne lange, lange vej for at tale med Paulus. Han sidder fanget inde i borgen, men statholderen Festus vil ikke give mig lov til at tale med ham. Det er godt. Hvad er det? Godt. Nej, fra Paulus. Værsgo. Tak. Det må jeg nok sige. Du har snakket med Paulus og fået brev med fra ham. Hvad må han skrive? I det brev, som Paulus skrev til Rufus, står der noget om at vinde.
Alle, der er med i løb, vil gerne vinde. Men der er kun én, der vinder. I gamle dage fik vinderne en krans af laurebærblade. Paulus sagde, at den krans, vinderne fik, hurtigt visnet. Men den krans, vi får af Jesus, aldrig vil visne. Hvad tror du, han mente med det? Jeg tror, han mener, at hvis du vinder et løb, så er det selvfølgelig meget godt, lige når du har vundet det også næste måned. Men du kan ikke bruge det som noget resten af dit liv, og det kan du med kristendommen. Tak for det, Cecilie og Sofie. Og her kommer så nogle meninger om, hvad man kan være bange for. Hej, jeg hedder Gavin, og jeg vil gerne fortælle, hvordan det er, når jeg er bange. Jeg bliver selv lidt forskrækket, når jeg ligger i min seng, og det er mørkt, og jeg pludselig hører nogle underlige lyde. Det med monster og uhyre, det har nok mest noget at gøre med ens fantasi. Hej, jeg hedder Emil, og jeg er ikke bange for noget. Jeg tror faktisk, jeg er verdens modigste dreng. Fordi jeg har gjort alt det, andre ikke har turet, da de var så gamle. For eksempel, da jeg var 1 år, der sprang jeg faldskærm fra en F-16. Og da jeg var 2 år, der bungee-jumpede jeg. Og da jeg var 3 år, der var jeg ude på safari med mig og min far. Og så tabte min far et gevær, da en løve var ved at overfalde ham. Og så slog jeg den lige ihjel. Ja, det var... Og det var så alt for i dag. Det var hyggeligt, at du kiggede med. Hej hej! Så vi ser den.